Her præsenterer vi så på, ved Kammegården i Ormslev et lille udvalg af vores trænerprogram. Her har vi en Brandup 2205 NS. Vi har taget hjem med gitter på os, selvfølgelig også uden gitter. En rigtig fin trailer. Vi har en egen vægt på 173 kg, 327 i last eller 500 kg total. Får os også i 750 kg total, hvad man nu lige ønsker. Vi har positionslys her foran, der får os præsendingspakke til den, der får os næsehjul til den, der får os jo rigtig meget udstyr. Og vi har en ladelængde på den på 2,3 meter gang 1, 28 og 40 cm standard højsider. Så har vi et rigtig godt lukketøj her på Brandups model her bagpå. Rigtig godt lukkebeslag. Og naturligvis kan hænge den her bag, eller lige tage så meget nem af her bagved. Det er faktisk en rigtig fin trailer. Selve traileren har en grundpris på, jeg mener, det er 6300 kroner. Inklusiv moms, hvis jeg lige husker rigtigt. Nej, 6590 kroner inklusiv moms. Og som den står her, med netsider, har vi en pris på 10.000 kroner. Og priserne er inklusiv det hele, eksklusiv nummerplade til 790 kroner. Så går du i tanke om at købe en lille trailer, du kan have i rigtig mange år. Vi har jo rigtig mange af de her trailer, der har kørt i over 30 år. Så kom til Kammegården i Ormslev og køb sådan en fin trailer.